far. Hvad? Jeg vil altså gerne have mine penge nu, så jeg kan komme ud og opleve verden. Det skal du nok få lov til, min lille ven. Det er jeg glad for. Giv mig mine penge. Tak skal du have. Jeg klarer mig ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Jeg skal bruge alle mine penge. Det skal være under et måned. Ja, jeg skal bruge dem alle. Det bliver jeg nødt til. Ja, jeg skal så lige have en bajer, du. Jamen, det skal du kraftedeme nok få lov til. Okay, for kommer jeg bare med mig ud på lageret her. Så går vi sgu lige ud og får lidt lækker øl. Det er sgu lige godt til dig, hva'? Ja, det er det. Jeg skal altid have en øl. Det er sgu nok noget lækker øl, du vil have. Det her. Skal der hele tiden, og jeg får kun min løn for det. Ja, men vær nu bare glad for, at han er kommet hjem igen. Nej, det har faktisk ikke lyst til. Ja!